Hvem sidder der bag skærmen med kluder om sin hånd? Med læderlap for øjet og om sin sko et bånd. Det er så venjens Vejmand, der er sin sure nød. Med hamren og forvandler de hårde sten til brød. Vågner du en morgen i allerførste gry, og hører hamren klinge på ny, på ny, på ny. Det er så venjens Vejmand på sine gamle ben, som hugger vilde gnister af morgen våde sten. Æger du til staden bag bondens fede spand, og møder du en alding ved søjne står i vand. Det er så venjens Vejmand med halm om ben og knæ, der næppe ved at finde mod frosten mere et læ. Vender du tilbage i byer og i blæst, mens aftenstjernen skælver af kulde i sydvest, og klinger hammerslaget bag vognen ganske nær. Det er som venjens Vejmand, som endnu sidder der. Så det hælder slem til siden, og malingen er slet. Det er som en Jens Vejmands, hans liv var fuldt af sten, men på hans grav i døde.